I det her forløb skal du arbejde med mønstre. Og mønstre, det handler om, når noget det gentager sig igen og igen og igen. Og jeg vil lige vise dig nogle forskellige eksempler på mønstre, og prøve at vise, hvordan der er noget, der går igen og igen og igen. Når der sker det samme hele tiden, så synes vi tit, at et mønster er flot. Så nogle gange så kan man næsten se, uden at undersøge et billede, om det er et mønster eller ej. Bare ved, at man kan se, at der er nogle ting, der ser flot ud i det. Det her, det er det første mønster, jeg vil vise. Og hvis man kigger her, så sker der det samme hele tiden. Først så er der sådan en lilla firkant, så en grøn firkant, så en lilla firkant, grøn firkant, en lilla og en grøn. Og jeg vil gætte på, at den næste, der kommer, den vil være lilla. Og lige ovenover, der er der en blå firkant, en gul, en blå, en gul, en blå, og en gul vil der nok komme herude bagefter så. Og så kommer det samme mønster fra før. Det kommer igen her. Lilla, grøn, lilla, grøn. Så på den anden led er der også et mønster. Så der sker altså det samme igen og igen og igen. Og man kan gætte, når man kommer ud til det sidste figur, så kan man godt gætte på, hvad der vil ske efter den figur. Her er der et andet mønster, hvor der er noget blåt. Et blåt rektangel, et rødt rektangel, et blåt rektangel og et rødt osv. osv. deroppe af. Men man kunne faktisk også godt sige, at det, der hørte sammen, det var dem, der var lige her. Og så gik de igen herop, der kom de igen. Og så videre, så videre, så videre. Så man kan sige, at der ligesom er sådan et grundstykke, som gentager sig igen og igen og igen. Og det kan man faktisk også godt se her. Der er det sådan fire her. Der ligesom er en grundfigur, der går igen og igen og igen. Her der er en anden slags mønster, lavet på en lidt anden måde. Og der er grundfiguren her. Og den går så igen og igen og igen. Og det sidste mønster, jeg vil vise her, der er det lidt svært at finde en grundfigur, så der bliver vi nødt til at sige det der med, der er et mørkegrønt kors, et mørkegrønt kors, et mørkegrønt kors, et mørkegrønt kors. Så kommer der lidt lysere, så videre, så videre. Men vi kan stadigvæk forudse, hvad der vil ske, så derfor kan man godt kalde det et mønster stadigvæk. Mønstre kan også, der kan også ske det samme i en cirkel, igen og igen og igen. Hvis vi kigger herude for eksempel på den her lilla trekant spids her, så bliver den gentaget her, og her, og her, og her, og her, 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 indtil den kommer tilbage sig selv igen, og så kan man starte forfra. Så på den måde kan man også lave mønstre, hvor der hele tiden sker det samme igen og igen og igen. Så alle de ting, der er i den her mandala, de går igen og igen og igen. Det, det kommer til at handle om, når du skal arbejde med mønstre nu her, det er, at du skal prøve at gennemskue, hvad må den næste figur i rækken, der kommer. Hvis man for eksempel har den her blå firkant, gul firkant, blå firkant, gul firkant, blå firkant, så skal du gætte, hvad for en, der kommer næste gang. Hvad må der komme herude i siden, efter den blå? Og så skal du prøve at tegne den, så den passer med resten af mønstret. Det er de første opgaver, du skal lave, og det er det, mønstrene de mest kommer til at handle om, når du arbejder med dem. God fornøjelse.